Mit navn er Alex Jacobsen. Jeg er dyrlæge her i Øgevet og fortæller lidt om fodring af drægtige søer og dennes indflydelse på grisenes størrelse ved faring, men også på den videre diegivningsperiode, som soen skal igennem. En helt almindelig foderkurve i dag ser ud således, at en so fodres med omkring 3 foderenheder frem til dag 28. Herefter falder hun til omkring 2,2 til 2,3 foderenheder i perioden fra dag 28 frem til dag 87, hvor hun så stiger igen i foder op til 3,5 til 4,5 foderenheder for at sikre en høj fostertilvækst til den sidste ende af drægtighedsperioden. Vi har prøvet at vende den her kurve en lille smule på hovedet og kigge lidt på, hvornår er det, soen reelt har brug for energi til at lave fostrene med. Det er helt rigtigt, at soen har et meget stigende energibehov her i den sidste del af drægtighedsperioden, men vi skal faktisk helt hen i den sidste uge, før der virkelig ser en stigning i, hvad hun har brug for til at lave foster af. Undervejs i hele drægtighedsperioden skal hun dog bruge energi på at lave moderkager og andre ting, der gør, at fosterne har en god vækst inde i soen i den mellemliggende periode. Når der laves forsøg, og man kigger på fosterne sådan nogenlunde her midt i drægtigheden, kan man se allerede her, at der er nogle foster, der er mindre end de andre, og det vil være de samme foster, der er for små, når vi kommer frem til faring. Derfor har vi prøvet at ændre lidt på denne kurve, hvor vi stadigvæk fodrer op omkring 3 foderenheder her fra start af og indtil 4 uger ind i drægtigheden. Derefter går vi så kun ned på omkring 2,5 foderenhed, måske endda lidt mere, sådan lidt afhængig af fodersystemets opbygning. Når vi kommer frem til dag 87, vil vi så have en lidt langsommere og mere gradvis stigning af foderstyrken op til dag 110, og så først den sidste uge kører vi med en foderstyrke på omkring 3,7 foderenheder, hvor hun har den helt store energibehov. Grunden til dette er, at vi ser faktisk inde i transponderlokkene rundt omkring, at der er en del søer, der slår fra på fodret her allerede før faring. At de simpelthen bliver fodret i stå, og det giver nogle rigtig dårlige faringsforløb. Samtidig med, at der ikke nogen grund til at give rigtig meget energi her, hvis de små grise bliver etableret, eller er et problem, der er startet allerede tidligere. Derfor har vi taget den fodermængde, der normalt vil ligge heroppe, og det er ligesom den, der er blevet fordelt ud på den her del af drægtigheden. Det vil sige, samlet foderøkonomisk er der ikke den store forskel på den her kurve, eller på den røde kurve kontra den sorte kurve. Det vi til gengæld ser, det er nogle søer, der er meget mere friske og i gang, når de kommer ind i farestallen, og er meget nemmere at få ind over faring, og dermed har vi en bedre diegivningsperiode efterfølgende. Hvis du har lyst til at komme i gang med at bruge den her nye kurve, så tag fat i din dyrlæge. Det her det er en kurve for en helt normal so. Vi har dem også for både tynd og fed so og for gylte. Så ring til os eller tal med din dyrlæge, så prøver vi at se, hvad vi kan gøre på din besætning, hvis det kan være relevant for dig.